Tillykke med dobbeltsejren i femårsfinalen. Du vandt på Wendy, Queen's Park Wendy. Hvad kan du fortælle om hende? Hun er jo en power girl, som Bolette siger. Nej, hun er jo virkelig en hest, der er meget ild i hele tiden. Og hun er jo faktisk følsom og lydig, så man føler virkelig, inden man går ind, at du kan gøre det fejlfrit. Og det synes jeg også, hun har vist over alle gange, hvis folk har set hende. Der er ikke mange fejl, den hest har sat forkert overhovedet nogensinde. Og det er en fed fornemmelse at gå ind på banen og virkelig fornemme, at jeg har den, ikke? Og også herude i opvarmningen helt super. Det er en mega lækker hest derude på. Og Daniel Bachmann, som kommenterede rittene, sagde blandt andet, at der står Grand Prix i panden på den hest. Det er det også det, du tænker, ja, og føler? Helt sikkert, helt sikkert. Den har så meget nerve, og den er tilbage på den. Den har en god teknik i benene og sådan noget. Altså, det er en mega god, stærk ryg. Altså, du kan også se, at den kan altid bare sættes der, hvor du gerne vil have den i nakken hele vejen rundt. Ikke? Det koster den ikke noget. Og ja, nej, det er en fantastisk hest. Du glæder dig hver dag. 5, 6, 7. Og vi har den i første 7. Sådan. For os. Altså, det er rimelig godt. Nej, men altså, jeg synes også, jo, vi er jo lige så lidt en vanvittig springvang. Det er jo dagen, der afgør, om den ene eller den anden, der skal vinde. Og så er det bare, det hele skal bare flasse, og jo, vi havde en fejl, og så Leo havde også haft sådan lidt rusetur, og nu begynder den også at være stabil, godt op og flyve igen, og så ved jeg ikke. Så jeg tror, meget afhænger også sådan lidt af dagsformen, fordi det er alle sammen verdens heste. Altså, hvis du kigger de her heste, der går i dag, der har aldrig været sådan 5-årshold nogensinde i Danmark. Det tør jeg godt at våge påstå. Men så tillykke med de første 2 pladser. Ja, tak.